er i Norge. Det er en lille vlog, og det er lidt sent at sende på det. Men jeg er oppe på min besøg af min fætter, og min onkel også. Og så er jeg sammen med min mormor i lejr i sted. Så ja, og nu får jeg rundtur. Her har vi vores badeværelse-agtigt, hvor vi kan gå bedre. Det er min mormors soveværelse. Det er vores ting, ikke? Vores sko. Og så her er vores spisestue. Hvis man... Eller mit sted til at sove på sofaen, altså min kuffert. Her er bare selve stuen. Og så har vi også en køkken. Så det ser sådan her ud. Så. Ja, og det er den første dag. Og hygger mig. Vi pakker bare lige ud. Jeg er på iPad. Men det her filmet er en iPad, som jeg har. Ja. Og jeg skal